mandag aften kunne danskerne følge 83, hvor i Sten, Guf, Enopgade Østerby, der de sidste 38 år har levet som enebor ved en mose uden for Holstebro. Nu er det hårde liv dog ved at indhente den alverne mand. 83, hvor i Sten Enopgade Østerby vinkede for 38 år siden farvel til samfundet ved at flytte ud til en mose uden for byen Vinderup i Jylland. Her har Guf, som Sten alle dage er blevet kaldt, levet langt fra byens bekvemmeligheder, og mandag aften gav han danskerne et sjældent indblik i et særpræget liv. I dokumentaren, Da Guf gik i skoven, fortalte Guf, hvordan han drikker vand fra et vandhul, slagter dyr med sin hobbykniv og sin sav, slæber tunge træstammer, og så fortalte han også, at han i en alder af 83 stadig ryger godt og vel 30 cigaretter om dagen. En barndom med svigt og kaos fik Guf til at søge ud i mosen. Her har han boet i 38 år uden elektricitet eller rendende vand. I dokumentaren fortalte Guf, at han aldrig har været syg eller haft en skavank. Men efter optagelserne er slut, har det hårde liv nu indhentet Guf. Torsdag i sidste uge besøgte fotograf og journalist Maj-Britt Bak fra TV MidtVest. Guf. Her fandt hun ham svedt i den bus, som han købte for 700 kroner og har boet i de sidste 38 år. Her havde han ligget i sin seng i 3 dage uden mad eller cigaretter. Nu er han indlagt på Holstebro sygehus med lungebetændelse. Guf blev fundet i sin seng 6. december. Her havde han ligget afkræftet i 3 dage. Nu er han indlagt. Han havde håbet at blive udskrevet i søndags, men han har stadig vand i lungerne og skal derfor forblive indlagt. Jeg blev bare helt slatter. Så blev jeg svimmel og kunne næsten ikke gå. Så nu går det af røven til, fortæller en svækket Guf. Jeg tror, at jeg var tæt på at krepere. Det var nok det, der var sket, hvis ikke jeg var blevet fundet, siger Guf, der endnu ikke ved, hvornår han kan blive udskrevet og komme hjem til sin bus i mosen.